Jeg står her foran statsminister Helle Thorning-Schmidt hus, og velkommen til dig, Helle. Goddag. Vil du ikke kalde mig fru statsminister Helle Thorning-Schmidt? Jo, det vil jeg da gerne. Det kalder jeg det mig selv. Ja, fru statsminister Helle Thorning-Schmidt. Vi er en måned og et par dage i det nye år. Hvordan synes du selv, det går? Jeg synes, det går rigtig godt her i Danmark. Moden blev skudt i gang i sidste uge, og jeg er rigtig imponeret over alt den flotte nye mode. Så du var til mode ude i København? Ja, jeg går rigtig meget op i mode. Mit tøj er også af højeste mode. Ja, det kan vi også alle sammen se. Så må vi jo tage en lille snak om mode, Helle. Stiletter, det er jo et must-have for catwalken. Og i starten af 2015, der faldt du på en trappe. Du var efterfølgende at undskylde og lover, at det ikke sker igen. Men vi er her i Danmark før erfaret, at du ikke holder, hvad du lover. Hvordan vil du sørge for, at det ikke sker denne gang? Jeg har tænkt mig at gøre, som jeg altid har gjort. At føre de sko, som jeg ejer. Og så har jeg fået en personlig træner. En personlig træner. Ja, En personlig træner til hvad? til at gå i stiletter. Det er da også et god idé. Men der går også rygter om, at du skal deltage i Hvem vil være millionær med Lars Løkke. Hvad skal en eventuel million bruges til? Altså, er det 1 million før eller efter skat? Det ved jeg ikke. Du er statsminister, det må du da vide. Altså, jeg har ikke rigtig været i Folketinget hele sidste uge. Jeg var jo til modeuge. Hele ugen. Okay, men det var da også et modent valg. Men hvad skal pengene bruges til? Altså, jeg trænger sådan til en ny taske. Og hvad så med resten af pengene? Jeg ved ikke lige helt, hvad du mener med resten. Har du nogen idé om, hvad mine tasker plejer at koste? Ja, vi siger tak til statsminister Helle Thorning-Schmidt og kan konkludere, at det ser lyst ud for Danmarks fremtid. Eller også er det bare fordi, vi er i den sidste vintermåned.